Vi har lige netop nu rundet 800.000 billetter. Ja. Og det er et mål, som vi faktisk ikke havde turde håbe på, at vi ville kunne nå. Altså vi havde regnet med at sælge 795.000 billetter. Så det er ret vildt, at vi er kommet op. Så vi er simpelthen kommet over vores eget mål. Ja. Og det er det, vi også fejrer lidt i dag. Ja. Med den her lille snak. Og det er jo faktisk at sige tak til de mennesker, der har været biffen, ikke? Ja, det er det, vi gerne vil, fordi da vi satte ud for at lave den her klovnfilm, der kunne vi jo ikke vide, at folk egentlig ville tage så godt imod den. Det er vi rigtig, rigtig glade for, at folk har gjort. De har været mere generøse egentlig, end vi troede, de ville være. Og det vil vi gerne sige tak for. Vi er meget, meget glade for det, så tusind tak for det. Ja. Så håber jeg selvfølgelig også på, at når DVD'en kommer, at vi igen bagefter det skal ud og sige tak. Det er tilsyneladende meget få mennesker, der har valgt at se den rigtig, rigtig mange gange. Det kan man se på Facebook. Folk snakker om, så vil vi se den 5. gang eller 10. gang. Og det er rigtig, rigtig fint. Altså jeg ved ikke, hvad der er bedst. At 100 mennesker synes, den er god at se den en gang, eller et menneske bliver sådan sygeligt optaget af den og se den 100 gange. Altså det er et menneske, der ser den 800.000 gange. Altså fair nok, men jeg tror egentlig hellere, at det er 800.000 mennesker, der ser den en gang. Eller måske 1,6 millioner, der går undervejs midt i. Det er jo stadig ret mange mennesker, der faktisk ikke har været inde at se det. Og det er nok ja, det er en frygtelig tanke, men der er jo altså stadigvæk 4,23 millioner, der ikke har været inde at se det. Mm. Det må være børn. Ja, handicappede, der ikke kan komme ud af deres hjem. Folk, det er i hvert fald 2 millioner. Ja, der er folk, der er måske spærret inde i en bunker eller et eller andet, eller en kælder eller et eller andet. Ja. Et skur, man er gået ind i et skur og fået låst sig inde der, de kan ikke komme ind og se den. Ja. Mange siger faktisk, at de ser ting lidt klarere, når de vil se film. Det er lidt klogere simpelthen. Opløftet, altså som en religiøs håndspålæggelse, hvor man kommer ind måske lidt, hvad skal jeg bruge mit liv til? Kommer ind, bliver faktisk oprigtigt berørt af filmen, og kommer ud og pludselig ser lyset. Ikke? Fordi man kommer ud i biografen, når der er mørkt, og så man har set dem pænt, så er der meget lys, når man kommer ud, og det, bang, siger det så er man altså pludselig helt fyldt op af en glæde og en lykke, ikke? Og det, selvmordsprocenten er jo faldet voldsomt i det her land. Ja, der er jo ikke et eneste, der har taget sit eget liv under forestillingen. Ikke én. Det er selvfølgelig lidt pjattet, når vi sidder her. Vi er jo begge to pjat typer. Men vores taknemmelighed overfor Danmark, på den måde, at man har taget imod film på, den er virkelig ægte og intakt. Ja, oprigtigt. Det er, jeg vil gerne sige tusind tak. Det er fandme fedt. Altså. Det er rigtig, rigtig dejligt. Vi har samtidig snakket om, hvordan det hele ville have været, hvis ingen gad se filmen. Ikke? Det har bare ikke været helt så fedt. Nej. Det har været lidt mindre godt.